det er Jeanette fra Frøskrump. Nu skal jeg vise jer, hvordan man laver elverbrød rigtig hurtigt. Og elverbrødspakningen ser jo sådan det ud, når man køber som brødblanding. Jeg har målt alle ingredienserne af på forhånd. Her har jeg 120 gram elverbrødsblanding. Og så blander man de tørre ingredienser sammen, så har jeg en halv teskefuld salt. Så har jeg en håndfuld hørfrø, og i dag har jeg brugt gule hørfrø, bare fordi de er så pæne. Så har jeg en håndfuld mandler. Det kan være andre nødder eller kerner, helt efter smag. Det kan man gøre, som man vil. Så rører jeg de tørre ingredienser sammen bare med en ske. Så tilsætter jeg de våde ingredienser. Det er 250 gram vand. Det svarer til 2,5 dl. Og så bruger jeg nulstiller vægten, og så bruger jeg 10 gram olie. Så er vi der. Det var det. Så rører jeg lige min dej sammen. Og der tænker man jo, den her, den bliver der aldrig nogensinde til dej, fordi den er jo meget våd og meget fugtig. Men det gør den, fordi alle de fibre, som elverbrødet består af, de begynder at samle væsken til sig lige om lidt. Så bliver det et fast brød. Prøv at se, nu er det allerede meget mere fast i konsistensen. Så former jeg et brød med mine hænder. Jeg former det til sådan en slags kugle. Så nemt er det. Så fugter jeg lige hænderne, fordi så kan jeg glatte overfladen, så bliver den så pæn. Bliver den sådan lidt mere glat og får en finere struktur. Sådan. Og så pynter jeg med en lille smule ekstra hørfrø, som jeg har gemt. Bare fordi det ser pænt ud. Så er den sådan set klar. Så skal elverbrødet bare ind i en kold ovn. Så ser det ud. 200 grader. Den er selvfølgelig kold. Jeg sætter den på midterste hylde. Og tænder ved 200 grader varm luft her. Sådan. Og så er det, at vi har snydt. For vi har selvfølgelig bagt et elverbrød i forvejen, så du kan se, hvordan det færdige resultat ser ud. Er det ikke flot? Det er faktisk om 45 minutter, for jeg sætter tiden til 45 minutter, og så går jeg lige ud og kigger til det. Et elverbrød skal egentlig have så meget, det kan trække på farven, så det ikke bliver klædt indeni. Det er nemlig ikke godt, at elverbrød er klædt indeni. Velbekomme!